Halløj, og velkommen til Thailand. I dag har jeg tænkt mig, at jeg rigtig gerne vil vise jer rundt her i det sted, jeg bor hernede i Chiang Mai, som jo hedder Green Hill Service Apartment. Meget, meget fint. Men jeg kan starte med at sige, at der er 2 afdelinger, hvor A'eren, som vi ser lige der, det er bygning A, og B'eren, som er lige her bag mig, det er simpelthen den, jeg bor i, fordi det er jo den sejeste. Men vi kan jo prøve at bevæge os indenfor. I dag der er det den 29. søndag, og klokken hernede den er omkring 4. Det vil sige, den er 10 i Danmark, eller sådan noget, tror jeg. Og jeg har brugt det meste af dagen på at være ved poolen. Det er derfor, jeg har sådan lidt vådt hår. Og den kan vi se lige derovre, bag alle de grønne blade. Og den der bygning, der er bagved, det er fitnesscenter. Og den der ting, der er helt omme bagved, det er et kæmpe stort bjerg, hvor der er et rigtig, rigtig fint og stort tempel, som jeg har været oppe ved, hvor der er en masse billeder på Facebook. Men vi prøver lige at gå indenfor, og der er et eller andet, der er ved at gøre gulvet rent, så det kan godt være, at jeg lige snakker lidt mindre, men ja, så vil lige se. Det er så receptionen. Det er her, man kommer ned og bestiller og cleaning og rengøring og sådan ting. Ja, og jeg kan sige, at jeg giver 8.500 fast for at bo her. Og det svarer omkring til 1.500 danske kroner. Så det er jo meget fint. Der kommer lige et eller andet rengøringssted, vi skal videre. Men receptionen, den er derovre. Så jeg kan sige, hvor jeg er. Men det er hernede, og det sjove i Thailand er, at vi kun vasker tøj i koldt vand, så det er jo så nemt, at det bare kommer en hel masse tøj i, og en masse data, så må man jo håbe på, at det bliver rent. Men jeg brugte det i går, og det ser ud til at virke, så det er meget godt. Så går vi her, der har vi kiosk. Det her, man kan købe en masse drikkevarer og snakke, og så går man igennem starten derinde hos en pool. Men den viser jeg lige lidt. Det er lidt her. Kom ind. Så er der den her dør, hvor man skal bruge den her. Og sige. Så kan man så komme igennem. Sådan her. Og så skal vi så tage elevator. Tryk der. Og så skal vi ind herhen. Og nu skal vi så på første sal, men her i Thailand, der hedder stuen første, ja, og første anden, så vi skal trykke på den her, for at komme op til der, hvor jeg bor. Det er lidt sjovt. De har mange sjove ting, den her. Så den er vi lige. Så. Her jeg bor, og det er stille nummer 228, det er mit værelse, og det er på den her side, det vil sige, at jeg har udsigt ud til poolen. Det er mega nice. Og her det er det der med op. Her kan man så stå 2 gange. Sådan der. Så er vi indenfor. Det er simpelthen her, jeg bor. Og står. Og alle de her ting, der er herinde, det er noget, som var her i forvejen. Altså skab og spejl og køleskab. Med en masse madvarer. På Thailand. Og fjernsyn, som jeg så ikke lige bruger, fordi jeg ikke kan forstå, hvad de siger. Men ja, og det er det min kæmpe seng, som jeg sover i. Og så der er det min rigtig flot tæppe, som jeg har købt, fordi at det simpelthen er alt for varmt at sove med den her dyne. Og nu tænker jeg, at jeg har været nødt til at rykke ud fra væggen, sådan her stykke. Fordi jeg jo skal være online på min computer, så jeg kan skrive med alle dem derhjemme. Og det der internetstik, det kan simpelthen ikke nå, hvis ikke sengen den står midt i det hele. Så sådan er det. Og det er min natlampe, som jeg er ude at købe, fordi sådan en manglede der simpelthen. Og skraldespanden, det mangler der også, så jeg bruger bare skuffe 2. Og så bruger jeg skuffe 4 til vasketøj. Ja, og vi skal også ud på badeværelset. Vi skal også ind i badeværelset. Kan I lige huske det? Det er herude. Det er bare meget standard. Vask, toilet, bruser, alt det der skal være på et badeværelse, det har jeg selvfølgelig, så vil jeg. Sådan der. Og så
skal vi derud på min altan. For at se min fine udsigt ud over poolen. Jeg har lige lidt vasketøj hængende op. Der. Og det er så poolen, som jeg har hygget mig med i dag. Og fitnesscenter derovre. Som jeg ikke har brugt endnu, men det regner jeg med, jeg skal gøre på et eller andet tidspunkt. Og ja, altså vejret her i Chiang Mai, det er cirka som det er nu. Masser af sol og 28-30 grader. Så man kan godt få det lidt varmt. Ja, men det var sådan set det. Så i morgen, så skal jeg på arbejde igen, hvor det er min første dag, hvor jeg skal stå helt alene for hele ansvaret som design manager, hvor jeg skal holde kontakten mellem kunder og designerne og programmørerne og sørge for, at de har en masse at lave, og det hele går som det skal. Og det er også det, som jeg har lavet den tid, jeg har været hernede, men jeg bare har fået meget hjælp, fordi jeg skulle oplæres. Men nu synes de, at jeg godt kan helt alene, så det bliver rigtig spændende. Men nu er jeg hoppe ud i verden og finde noget mad og lave et eller andet. Så jeg smutter igen. Det kan være, der kommer en ny video på et eller andet tidspunkt. Men hej hej!